Julie viser her fem måder, du kan køre øvelsen Facebook på. Og alle versionerne her rammer den øverste del af ryggen. Så der er små, små forskelle i, når du ændrer vinklen, som hun gør her, øh, hvor højt den rammer på ryggen. Man kan sige sådan, at jo længere kablet kommer ned, så du trækker ned fra og op, jo højere vil det ramme op på ryggen. Men generelt kan man sige, at fordi hun har hendes albuer helt ud til siden og ikke inden tæt på kroppen, så vil hun komme til at ramme den øverste del af ryggen. Og så vil vi virkelig hende i små nuanceforskelle, når hun trækker højt mellem eller lavt øh, i kabeltårnet så du kan vælge den version der passer bedst til dig hvor du får den bedste kontakt så vi kommer altså om og rammer igen den øverste del af ryggen og bagsiden af skuldrene på, øh, på din øh, på den øvelse her og den her lidt knælende version, synes jeg faktisk er rigtig god, fordi når du begynder at få en del vægt på, så kan den godt finde på at trække dig ind imod, og så skal du nærmest stå og læne dig tilbage, og det undgår hun både ved den knælende version, hvor hun ligesom kan støtte imod med benet, eller den her version, hvor hun simpelthen sidder nede på gulvet og kan sætte fødderne mod kabeltårnet. Så på den måde, så kan hun ligesom have noget modvægt, så hun ikke bliver trukken fremad. Giv det et forsøg. Rigtig god fornøjelse.